Bentsen lægger altså ud med at serve her. Lad os håbe, at der går et stykke tid, før han kommer i gang igen. Stort serverepertoire. På den næste. Lidt en bold, tror jeg, det er. Og det er egentlig kun syg, sådan noget to. Ja. Godt spillet af Allan der. Han forrykkede ham lidt og forlagte en stopbold der, og så kommer han ind på den sidste. Sådan der. Han kan, og han er inde over bordet. Der er det, der er meget bold. Altså ved undervejs i det her sæt. Allan, han fik hed sit eget niveau lidt op, og får en først lov til at... Eller at Allan, han bliver ved med at variere meget i hans sav. Godt igen med baghånden der, to gange Allan. Allan Bent. Og baghånden igen. Kan han virkelig også det? Til Allan Bentsen med 11-9. Også lidt af hvor meget Sys kommer i gang, fordi han går altså og er lidt halvnegativ og ryster lidt på hovedet og sådan noget. Ja, det kan godt være, at Allan Bentsen elsker det. Christian Sys elsker det altså ikke lige i øjeblikket tydeligvis.
den har altså været guld værd i kampen her. Det er smart. Helt bagud der, tyskeren. Smart. Det er noget af det, der kan slå Sys lidt ud af kurs der. Det er altså også klogt spillet af Benson. Ja, det er rigtig frækt. Og det er jo noget af det, han kan, fordi han har så utrolig meget touch. Og marginalerne imod Allan Benson. Det var så tæt, så tæt, så tæt. Men han taber altså i 5 sæt til Christians. For en sejr med hjem her. Ja, du havde godt nok tippet 3-2 til Roskilde, Martin, men det var så lidt med de optimistiske briller, ikke? Det havde været smukt, hvis det var.